Yes, jeg har skrevet en bog i Calculus, målrettet andet semester studerende på maskinteknik, men indholdet kan bruges af mange andre studerende også. Jeg vil i den her video vise, hvad bogen den indeholder. Bogen kommer som PDF-fil. Jeg har valgt at vise den her i noget, der hedder Sumatra PDF, gratis PDF-program, som er god i forhold til at kunne gå frem og tilbage i dokumentet. Men den virker selvfølgelig i alle andre læsere også. Så de overordnede emner er komplekse tal, det er matrisk regning, det er løsning af lineære ligningssystemer, det er anordnens differentialligninger, det er Laplace-transformationer. Og komplekse tal, jamen der kommer jeg altså ind på forskellige dele. Vi har vores indholdsbetegnelse her, men jeg har den også herude i venstre spalte, hvor jeg på plusset her kan komme ind i de forskellige dele også. Det betyder, at jeg behøver ikke at skulle tilbage til indholdsbetegnelserne for at komme rundt i bogen. I øvrigt så har e-bøger den fordel, at man heroppe også bare kan søge på et vilkårligt ord, og så dukker det jo op de steder, hvor det handler om det ord i bogen. Matrisk regning, den har vi her, hvor der igen er de her forskellige delemner med typer af matricer, der er nogle regneregler for matricer, determinant, inversmatricer, transformationer osv. Jeg har undervejs i bogen gjort meget ud af at illustrere de forskellige ting visuelt. Så når man for eksempel snakker om transformationer, jamen så viser jeg her, hvad transformationerne de gør. Og så er der, hvordan vi løser ligningssystemer. Der er forskellige måder, man kan løse sådan flere ligninger med flere ubekendte på. Så er der andenordens differentialligninger, Laplace-transformationer, og sidst, men ikke mindst, en formelsamling. Hvis man kigger lidt nærmere på formelsamlingen, jamen så er den første del af formelsamlingen kendt stof fra mat A. Men når vi så kommer ned til komplekse tal, og til de sidste 4 hernede, det er så de formler, som giver mening i forhold til bogen her. Så komplekse tal, jamen der er lidt omkring de forskellige dele, som trykker man på plus, jamen så kan man se det opdelt i rektangulær form og i polær form. Her kan man for eksempel se, hvordan man udregner argumentet, afhængig af hvor tallet det ligger henne. Og så vil der alle steder her være et link til et eksempel, hvor man bare kan trykke, og så får vi et eksempel frem, hvor jeg har vist, hvordan man bruger formlerne. Og tilbage i knappen, så kommer man tilbage til formelsamlingen. Hvis man for eksempel også kigger hernede på ligninger på rektangulær form, så har jeg også vist her, hvad man egentlig også visuelt forstår ved en kompleks rod. Matrisk regning, en delt op i formler her. Vi har de grundlæggende matricer, vi har basale regneregler, hvor jeg igen har prøvet at illustrere regnereglerne visuelt her også. Determinanter, hvordan man kan finde dem, afhængig af om det er 2 plus 2, eller 3 gange 3, eller mere generelt hernede. Og så videre med alle de andre her også. Andenordens differentialligninger. Vi har jo den homogene ligning her. Vi har den inhomogene, hvor vi har gættemetoden her også. Og igen er der eksempler på, hvordan man bruger den. Og tilsvarende med Laplace-transformationer. Jeg har en tabel over de vigtigste Laplace-transformationer med eksempler hernede, hvor man bruger tabellen. Og så skal man igen gå frem og tilbage. Regneregler for det, og hvordan man også løser andenordens differentialligninger ved hjælp af Laplace-transformationer. Eksempler her manuelt, og så et eksempel i Mabel her også. Der er i øvrigt i løbet af bogen sådan nogle Mabel-eksempler også, hvor man kan se, hvordan man kan gøre det der. Så jeg håber, at det kan være en hjælp til de jer, som dels har Calculus 2 på maskinteknik, men også alle de andre. Og så bemærk i øvrigt, at e-bøger ikke må videresælges. Så det håber jeg selvfølgelig, I vil respektere. Så tak fordi I så med, og god fornøjelse med bogen.